Vi står her med Solrød cheftræner Jakob Pølle Poulsen. Jakob, i relationen til Greve, der bliver I jo kaldt lillebror. Hvordan har du det egentlig med det? Jamen, det har jeg da ikke godt med at se. Jeg kan ikke helt forstå, hvad det er, du siger. Er du ikke lige sød på at gentage en gang til? Du må gerne snakke meget tydeligt. Ja, men altså. Hvordan tror du så, at stedet om sydkysten det ender? Jamen altså.